ser du godt med en... Hold da kæft. Skal han ikke drikke det i nogle andre glas? Tag da lige nogle af dem der med fodrøvling. Jeg synes det egentlig også, det svarer da til at drikke en Amarone af en papgrus. Eller en rødvin af. Hey, det er fandme lige før, vi skal have en tur. Se. Og trods det, så er manden, han er jo altså, han er 6 år, 6 Så er det en helt anden virksomhed. Jeg tror det. Jamen seriøst, og man skal stå sådan og så skal man først på den sæbesprit, og på den sæbe, så skal man bruge sådan noget, der hedder min dør. Jeg havde aldrig set dig før. Nu boede vi på samme vej. Du ville lige sige hej. Jeg kunne fanget rigtig. Mit hjerte slog elektrik. Vi talte lidt, du tog afsted. Jeg ville ønske, at jeg bare kunne tage med. Hvis jeg bare finder vejen ind til dig, kunne jeg sige, at du kan ville mig. Nu er det godt, og lektier falder svært. Så lad lige op, for intet får vi lært. Så er det godt, at vi har en drøm om et hemmeligt sted, hvor den føles. Kom nu bare med. Vi danser disco, tango, rock. Vi danser cha-cha, udenfor. Humør siger, en mørke falder på. Og ærligt for jeg mener hver et ord. Når vor Herre sukker livets flamme, og man skal forlade denne jord. For man tager hunden med sig ind i himlen. Den er sød, og den har været min bedste ven. Den er klog og fin, og lige hvad i dag. Hvis man må du spille mand, så bliver jeg glad. Er det Kaspers fødselsdag? Hurra, hurra, hurra. Han sikkert sig en gave for, som han har ønsket sig. Og med dejlig chokolade og kager til. Hej mussedreng. Tillykke Kasper. Tillykke med fødselsdagen. 10 år fræk. Ja. Tak. Der er så andre i. Nej, har du ikke givet dem penge og skal... Wow. Det var en penge mere. Tak, Inge. Nej, hvad er det, du har købt til? Nej, det har du ikke købt helt selv, ikke også? Vil jeg hjælpe dig? Andre gaver. Nej. Ikke i år. Ja, det er det. Tak. Er det fordi, vi er jo lidt i tvivl om det var den der, Kasper? Nå, men det var nummer 4, sagde jeg også til jer. Ja. Men Så så hellere, du kan byttes, Kasper, hvis det er.
Vil du hellere have 4'eren? Nu skal jeg lige se. Ja, du er lige på at kigge, men hvis du skal bare bladre forsigtigt ved stjernen. Det er også sjovt at have alle samlingerne. Hvad er det her? Jamen Kasper, det er et spil. Det var ham manden, der sagde, at det var rigtig sjovt. Men du må prøve det. 2000. Det må jeg nok sige. Kunne jeg ikke låne nogen af dem? Han kan jo pløje hele græsplænen op. Ja. Hun har sådan en krosserbane nede på græsplænen. Ja. Så troede vi, det var, Ja. at det var sten, eller hvad hedder det, dyr. Der er en, der lige har gået derovre bagved. Ja. Jeg prøver at se den store søkro. Jeg har set det. Der er også sådan en mærkelig fisk dernede. Jeg ved ikke, hvad det er. Kom.
se, hvad jeg vil. En hjemme eller en bil? Jeg tænker, at jeg har købt sådan en sten på dåse. En is. Så kan vi pizza. Jeg tænkte som om, hvorfor kaffe i stedet for. Og det var heldigt der, fordi hun har jo været der, så jeg ved. Det er min race, husker jeg det for. Det var en god dag i skolen. Ja. Det var sjovt. Det er matematik hele dagen. Ja, jeg har det. Er det måske en kat, det der? För allas trevnad är rökfritt ombord, men för de som önskar finns möjlighet att röka ute. Det er glemt, at jeg skal kæve. Ja, du kan købe på begge dele. Jeg tror, prisen er Det er Kasper. Det er Kasper. Han er lige vågen. Det er så fuld. Skal vi hente lidt brød? Ja. Ost. Der er også ost i. Det smager godt. Og der. Okay, se, jeg trækker mig op. Ja, og hvad? Og så er jeg oppe. Jeg hjalp ud nogle sten. Det er glat. Rigtig glat. Meget glat. Meget, meget glat. Man skal aldrig rotere ud med det. Spider-Man! Se, så jeg kan kravle op!
Vi skal så lige have en balje. Igen nu? Ja. Skal jeg lige også. Men jeg vil altså ikke være i dag. Nej, vi skal i hvert fald smøre os der, det kan jeg da huske. Bare fordi, så er det altså ret dumt, at vi skal have det på af. Bare fordi det er bedre. Mor. Jeg klarer det hele. Men det kunne jeg prøve. Det var da værd, hvis vi slog hinanden. Er det godt, Kasper? Trænger til salt? Hold så. Og vi skal have pandekager, mig, Kasper. Med rik. Og hvad skal du have, mor? Jeg skulle have fisk. Bliver det godt? Det ved jeg jo ikke. Kan vil du også noget på kinden? Der ser han her. Deroppe, ja. Og skal vi gøre det dobbeltkrig? Det kan jeg da godt. Jo, du styrer dig lige, Kasper. Hvad? Okay. Hvor der ligger i den her, for den... Der er også lidt sort på. Den her er ikke så meget sort på. Der er sort. Ja, nu skal jeg tage det, skat. Au. Nå, så du kun have skumfidusser. Det er godt, du optager det fra. Nu dør han og sand. Her der er roven i. Ja, men jeg kunne se, så der det kørte op, og så blev den sådan helt, så var der sådan en lille...
wow. Skal du grine, far? Jeg sagde også, det står til den her, så skal jeg nok gøre Så jeg synes, at vi skal prøve dernede, og så få en anden holdning til det måske. Ja. Fordi der er mange til Tyrkiet. Ja, det er det. Det er rigtig meget. Ja. Han siger, det er bare, han lever den i sidste Det er ligesom, det er blevet rigtig populært. Nej, den her 10 år. Nej, lad ham være, for så får han bare først. Jeg tror nok, han skal Du holder lige op. Jeg tror nok, han skal ud. Men det kan man sgu ikke. Kan du spise det? Kasper, skal jeg give dig noget? Mig kan du spise, Kasper? Kan du spise mig? Jeg kan ikke sådan rigtig spise for mig. Eller hvad der? Det er utroligt, den kasse. Ej, nu vil du ikke sidde her. Jo, så skal jeg have byttet til at være. Ja. Skal du bruge kartofler, Kasper? Ja, men ikke så meget. Så. Skal jeg give dig? Er der sådan et fint stykke her uden skilt? 2. Nej. Der er også, du skal have hvide. Bare to. Bare lige to. Nå, nu prøv igen. Så. Nå, er I klar til at se far vinde på mandelgaven? Nej, du vinder der ikke. Er I sikre? Yes. Jeg er 100%, tror jeg. Bethlehem, de glæder sig i Jerusalem. Halleluja, halleluja. Tak, Kasper. Hvor er den nu? Var det ikke den farve? Var det ikke den der farve? Jo. Nej, det er vist lige den, jeg har ønsket mig. Jeg tror, vi skal have en saks, Kasper. Ej, hvor er I søde. Det kan du bare komme ind og få gjort. Og der er 4 kameraer med. Jo. Var det ikke det der øl? Ej, det er ikke helt det her. Men det her er helt... Åh, det er flot. Er det diamanter? Ja, så det er... Hvad kan man sige? Og så er der puttet sådan en æske. Ja. Det er også sådan en ligesom en, kan du se det? Hvad med det til? Er det fra? Det er Bøsle Mose. Benjamin. Ja, det var den. Ja. Ej, hvor er det ikke Tak. sødt af dem. Jo, den havde jeg lige ønsket mig. Den her det er til mig fra morfar igen. Ja. Ja! Hits for kids, tak! Fedt, tak, Busser. Og Kasper. Så er det en saks. Den er pakket for det. Det kan jeg sagt, jeg også have det. Den har du snakket meget om, Ja, hva'? og så tak for her. Jeg vil lige ringe til far, men jeg kan også sige tak for det, også juletingerne, ikke? Den havde lige ønsket mig. Skal vi prøve at kigge i den? Ja.
fløde. så det der, og det. Nej, Og en lille spejl. Helt mit. Først på dagen, vi holder rustens meget. Det er nu, for du tager Sonja, hun sagde, at sådan i hverdagen, de spiser middagsmad om middagen. Jeg tror nok, man får brændt mere, hvis du spiser middagsmad om middagen, og så middag er en fest. Ja, det var tit. Det kan jeg bare vide. 3 år, 25 år. Nej. Hvad skal vi dem her? Vi skulle da have en is. Ja. Kunne du ikke se noget af den før? Jo, det var bare en sten. Nå, det var ikke noget, jeg tror overhovedet, der er noget inde i den. Ja. Jeg var lidt glad, at jeg kunne klare, så jeg selv Hjem. Stor hånd her til Anja med Vi er venner. Godt skåret, Anja.
Det var sådan noget. Jeg er uden hænder. Hvis skal i rivestyr, så skal man til Sverige, så får man det til halv pris. Ja. Bare for lige at smutte over på den side. Ja. Tandlæger. Ja, tandlæger også, ja. Hvad var det, han sagde? At det er jo mærkeligt, fordi at hvor brillers hjemland, eller modebrillerne kommer fra, de kunne købe dem. Jeg tror, det var 1200, var det ikke? Jo. Som de tilsvarende kostede mellem 5 og 6.000 herhjemme. Hej det. Der er ikke nogen, der har set dem i båden. Nej, så kalder jeg dem på et tidspunkt. Sig hallo i krigsbog. Jeg vil se det. Også det der fest. Det er alle vi med sundvander. Vi skal flage med. Jeg skulle lave et interview. Nu kommer han op på de 105 igen. Så min søster, Nej, hvor er det glad for hende. Jamen, det kan godt gå at dyrke det, indtil du giver 70.000 per hektar. Så kan du ikke få det. Det er ret meget. Og det er et problem. Der skal vi så lave noget rart. De første 2,3 millioner kan du Godt har smagt det? Nej, det kan du. Det må heller lige prøve. Nu ser vi min kæreste en pølse. Ja. Du er ved at uddanne datteren. Hvad siger du? Du er ved at uddanne datteren til... Ja, men stille og roligt. Så det ikke bliver afløst i weekenden. Ja. Ej, Kasper, vil du gå ind på den her? Ulle? Jeg synes, et stykke oksekød, hvis du har det. Tak. Bare som at have et samspil jo. Ja. Ikke også? Altså, jamen jeg ved det ikke. Jeg har ikke opskriften på, hvad der går galt. Jeg snakker tit med så hvad er det egentlig, der gør? At vi bliver ved med at være så glade ved hinanden. Og ligesom... Og så var det en pige, der fik pisket sin pony for meget. Ja. Vandt sig op. Vi siger ikke noget. Ja, hun ikke frataget fisken. sådan som tiden den skriger frem, så vil du opdage en hel del ting. Og man får også erindringer, som er rare at huske på og mindes om. Og det har du også. Du har passeret de 50, så er du næsten halvgående, vil jeg tro. Du er tæt på vej på at være halvgående. Ikke? Og jeg kom sådan til at tænke på, at det kunne være, at jeg skulle citere en oplevelse, som det var en mand i din alder, han stod ved sin 50-års fødselsdag, og så mindede han tilbage, og så fortalte han følgende historier fra hans livsforløb. Og et af dem, det gik sådan på, og så siger det er et rim, han siger, i min læretid, jeg stod uden for min mesters kontor og skiftede dæk på en Ford som major. Jeg slog mig selv over fingrene og råbte de forfærdeligste ord. Min mester kom til og så på mine fingre og sagde, er det virkelig alt? Og så fortalte han om, det engang her var jeg lærer. For da her var jeg lærer, der blev man skudt for så lidt. Man slog sig og skar sig, og også så blodet sprøjtede. Men havde han klaget sig over det, så var hans mester kommet til og fortalte ham om, det engang her var jeg lærer. For da her var jeg lærer, der var det nærmest et helt, hvis lærerdrengen ikke blev slået ihjel. Men havde de klaget sig over det, så var hans mester kommet til og fortalte ham om, dengang han var i lærer. Næh, og nu står vi nok, hvor du er. Næh, når jeg bliver mester, så vil jeg være så god med de drenge, der skal i lære. Men forstår det ikke skønt på det, så vil jeg fortælle dem om, dengang jeg var i lærer. Ja, du er godt på vej mod den sidste halvdel, men altså, det skal også nok lykkes. Det er næste år, du bliver 60, ikke? Ja, det er det måske meget nok. Spændende, det glæder vi os til. Ja, nu vil vi håbe på, at jeg kan huske det, når jeg når frem til det jo ikke. Ben, tillykke med de 50. Tak for det. Tak for de smukke ord. Velkommen.
Det er sådan en terrasse, du sidder Skal du huske Leuken, der Film? Meine Gigerschlanken Baden sind der Wahnsinn wie die Madeln. Meine Figur, ein Wunder der Natur. Ich bin so stolz und auch so wild. Ich treibe es heiß und eisgekühlt. Wippe ich mit dem Gesicht, scheint die Hausmesse es am wollenden Anton aus Tirol. Blaue Bilder, die ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der Anton aus Tirol. Meine gigerschlanken Baden sind der Wahnsinn wie die Madeln. Meine Figur, ein Wunder der Natur. Ich bin so stolz und auch so wild. Ich treibe es heiß und eisgekühlt. Wippe ich mit dem Gesicht, scheint die Hausmesse es am wollenden Anton aus Tirol. Auch wieder hier. Ja, ja, sicher, unbedingt. Ja. Jeg skal godt nok